Vi sidder her med Bjerg Brugs formand Morten Madsen, og Morten, først og fremmest tillykke med oprykningen i dag, men hvordan så du kampen her i dag? Jamen altså, ja, vi vidste jo, at vi skulle have en sejr, og vi vidste også, at Forhånd skulle have en sejr for at undgå nedrykning. Så det var en vigtig kamp på begge hold. Jeg synes faktisk, vi spiller ikke en af vores bedste kampe. Forhånd slår så godt for det. Det er vigtigt for dem, og som sagt, få lavet en mål. Vi fører igennem vi fører helt ret igennem. Ja. Og jeg synes også, vi slutter rigtig godt af, kan man sige. De første timer er ikke så godt. Vi får så lavet 7 mål og lukker så også 3 ind, så det var et målrig kamp jo. Ja. Men jeg synes, det er fuldt fortjent, vi vinder. Men Forhånd var med meget med i kampen, det var de. Nu er I som sagt rykket op, og I er ligget duelleret meget med Hammel. I spil mod dem i sidste uge, hvor I vandt 1-0 på et mål kort før tid. Ja. Mener du, at I er den fortjente oprykker af den her? Det mener jeg helt sikkert er. Jeg synes, vi har spillet rigtig godt fodbold. Jeg synes også, at vi faktisk er for gode til C3. Vi rykkede så desværre ned sidste år i den sidste kamp mod Langå. Det var ikke noget, vi var stolte af, og vi vil rigtig gerne op igen. Så jeg synes, det er rigtig, rigtig flot, at vi efter en halv sæson kan kalde C2-hold igen. Og jeg synes, at det er fuldt fortjent, vi rykker op. Set over hele sæsonen, så er vi det bedste hold. Det ved jeg. Hvis du så skal vurdere Forhånd ned i bunden, Forhånd de har en kamp på torsdag, hvor de skal vinde for at være sikker på at ikke rykke ned. Hvordan tror du, den kan falde ud? Altså, jeg synes helt klart, i min verden, der er Forhånd et bedre hold end Låsby. Så, og jeg håber, at de er også rykket ned. Så jeg tror helt sikkert, at det Forhånd at trække et langt stik der. Det tror jeg helt sikkert, det gør. I min verden synes jeg, det er et bedre fodboldhold end Låsby er. Det overrasker mig også lidt, at Forhånd måske ligger helt andet, hvor det ligger. Men der har været mange hold, der står i hinanden. Vellev ligger nummer 3, går det rigtig flot. Har Gravballe og Silkeborg også har gjort det fornuftigt, kan man sige. Så der er et pænt midterfelt der, synes jeg. Så, men jeg synes, Forhånd er helt klart fortjent at blive C3, ingen tvivl om det. Ja, og hvis I så skal kigge på næste sæson, der ligger I så i C2. Hvad er jeres forventning til det? Jamen, som jeg nævnte før, så synes jeg faktisk, at det var skuffende, at vi rykkede ned. Og i mine forventninger er det helt klart, at nu er vi selvfølgelig rykket op igen, så skal vi jo ikke bare lige få op og sige, at nu skal vi op og præge en C2-række. Vi kan selvfølgelig op og i hvert fald blive i C2, kan man sige, og så må vi tage den derfra. Vi har selvfølgelig ambitioner at være en ro, og vi vil også takle længere op, men det tror jeg ikke, det kan blive allerede nu. Så vi tager den næste halv sæson og siger, at vi skal redde os til C2 næste år, og så må vi bygge lidt mere på det, måske i 2012. Morten, tillykke med oprykningen, og tak for det. Vi sidder her med Forhånds assisterende træner Torben Ravn efter Forhånd i tab 3-7. Torben, hvordan oplever du kampen i dag? Jeg synes faktisk, vi er ret godt med. Vi spiller godt fodbold, og jeg må løse over alle de fejl, vi laver nede i forsvaret. Det er personlige fejl, der giver dem chancer. Men altså selv Bjerg Brugs står her efter kampen og siger, at de synes faktisk, at vi spiller en god kamp. Så vi har tabt 7-3. Så der skal rettes op på de personlige fejl, eller hvad? Eller er der andet, der også skal rettes op på i forhold til næste kamp? Det, der mest skal rettes op på, det er, at vi skal have folk til at møde op. Altså, det hjælper ikke noget, vi får afbud. 2 afbud i forsvaret har vi fået i den her uge, som ikke kunne spille til i dag. Og ja, så er vi selvfølgelig lidt småskadet, men det er ikke det, der skal afgøre det. Men ja, vi har bare ikke bredden åbenbart, når der begynder at være afbud. Nej, og nu, du sagde måske selv før, men var det en fortjent nok, Bjerg Brugs, de vandt i dag? Ja, det må man sige, i forhold til de fejl, vi laver, og så er de har en utrolig giftig mand foran, der ved, hvor mål du står. Så 7-3, så er der vist ingen tvivl om, der skulle have de point. Men var der trods alt noget, som der var positivt i at spille i dag? Meget. Altså, jeg synes, vi er jo overlige i boldspillet i forhold til Bjerg Brugs. Altså, Bjerg Brugs lige kører på kontra, men det har de også succes med. Vi får reduceret til 3-4 faktisk i det 77 minut. Og der har vi jo virkelig troen på, at vi har mulighed for at få point, og så kommer det endnu en fejl. Yes. Torben, der er igen for at komme op på hesten igen. Held og lykke med kampen på torsdag.